Viggo, den langsomt den vej. Kom nu, hvad end du hedder. Jeg tror du er døde. Jeg tror at... Jeg vil gerne have fri passage. Fri passage i en bil, så du vil gerne have fri Okay, passage vi sænker igen. Det er Vi 2 sænker krav. igen. Fjern dit våben. Vi skal have alle om bagved. Vi har Fjern dit våben! Altså, fjern... Okay, vi sænker alle sammen. Sænker alle sammen. Godt. Altså, skrid lige om den anden, eller hvad? Ja. Nå, det er da også træls. Nå, hvad vil du? Jeg vil have en bil. Hvad for en bil? Det ved jeg ikke. Jeg var ikke... Så kan jeg tage motorcyklen der. Nej, du kommer ikke til at få vores bil eller Jamen, motorcykel. så må I finde en bil. Det er sgu ikke et problem. Hvad vil du have? Vi skal stjæle en bil. Find en Det bil. kommer ikke til at ske. 48, er du Vi okay? kan ikke stjæle en bil for dig. Ja. I kan sgu da bare tage en bil, så for jeres eget garage, synes jeg. Eller det der garage, Nej, eller tage vi kommer ikke til at give dig vi kommer ikke til at give dig en af vores biler. Altså, vil du have din betjent i liv, eller ikke? Jeg vil rigtig gerne have mit liv, men du er også Men nødt til at så- overholde vores retningslinjer. Retningslinjer. Jeg skal have en bil. Hvis Det er jo det, min ret... Hvis det du gerne vil, så bliver vi bare nødt til at afbryde forhandlingerne, og så ender det rigtig dårligt, rigtig hurtigt. Hvis det er det du vil. Jeg vil da hellere have dig. Vi kan da godt bytte. Og hvad? Så kan jeg få dig i stedet. Ja, vi prøver at forhandle. Jeg skal have en bil. Nå. Kom lige her. Oh shit. Hvad skal du til at stikke op? Hvad tror du selv, hvis du stikker ham ned, så bliver vi nødt til at neutralisere. Så er det i. Lyt. Lige Ej. Du er helt okay, han har ikke slået eller sparket dig. Nej, han har ikke gjort noget. Over 18.000 lige i kontoen. Vi ses du. Nå, altså jeg vil gerne bare have en bil. Kan I ikke fatte det? Ja, hvis du lige afventer en gang. Bro, det er vigtigt, det er rigtig vigtigt, du lytter nu. Lige så snart du vender ryggen, så kan giver den der kugle. Det er lige så snart du vender dig rundt, så giver det dig en kugle. Kom her med dig også. Grund af, at jeg skal have en bil, og hvis de skyder, så jeg er ligeglad. Så prøv at komme her, jeg skal lige se noget. Nej, Ronald, ikke det der. Jeg stikker ham. Ronald, Ronald, lad være med det der. Hvad vil du gerne have? Hvad vil du gerne ud af det? Jeg sagde fri passage for helvede. Jamen det er fint så gør man en tjeneste, så bare løb. Jeg forstår ikke, hvorfor du Nej, bare løber. bro, jeg gider Det er ikke jo fri løbe. passage. Så skal jeg have 50 sekunders forspring. 50 sekunder, så har du et ekstra gissel et eller andet sted herover. Okay, men så 30. Nej. Der er ikke det, der hedder 30. Du får ikke... Altså, det vi kan hjælpe med nu er... Det Ja, at den du der får bil lov vil jeg til at gerne løbe. have. Du får ikke... Nej, det er der ikke noget, der hedder. sagde jeg. Kør væk. Get out. Hvorfor er det, I har 2 betjente derinde? Shut up, man. Fordi han er en fleet, der totalt smadret vores bil. Jamen så bare kør væk, Abo. Kør væk, Abo. Bare kør væk, Abo. Kør væk. Hej, du er lige gissel nu. Stop op med hænderne. Abo! Hallo, op med hænderne. Glem det. Så er der sammen, Abo, ikke? En tanke nu,